Steffen, tag mask på, og det skal du også, Mohammed. Jeg har mask på. Super, så er det bare Steffen ind i. Fucking mask, den er fed, Steffen. Ja, tak, det er Dusty, der har valgt den. Du må komme til bilforhandleren, da jeg laver event. Hvor ligger bilforhandleren? Det ligger over på dragbanen. Event? Det er først klokken 8. Ja, men der er sådan en udstillings... Okay. Ja, han er bare Martin Bauer, der han kan tage over, så han kan komme over. Vi skal ikke bare være Martin Bauer til noget. Alex er med. Eller Fyster. Mikkel Græk og sådan. Nå, jeg må overkomme... Jeg må komme over til bilforhandleren, skriver han. Ja, men det er også der. Okay, så kører over til bilforhandleren. Vi skal lige vente. Vi skal lige vente, fordi Freestyle, han skal have sin bil tilbage til garagen. Bare stå og snakke lidt. Der er fire betjente, nu 27 på. Ja. Fuck, hvor går det godt, mand. Men du skal nok regne med Givskov, er der. Ja, men så må jeg plaffe hovedet af ham, eller... Jeg holder herovre nu. Ja, så vi kommer over og snakker. Når du siger, må jeg bede om en smøg, så kommer vi. Hvor mange har vi i den anden Land Rover? Og det var bare sådan, jeg kunne ikke rigtig sige noget til ham, fordi kender du Omar kartellet der, hvor det var, han sagde til mig, at de stod bare rundt omkring ham. Han er vores nye soldat. Vi har snakket med ham og det hele. Han er faktisk på at være med i familien af Optimus. Jeg skal bare lige have en samtale med ham. Ja, men det har vi også tænkt os at gøre efter det her. Lusty, du skal snakke med Freestyle bagefter det her. Han vil gerne have, at jeg møder dig også. Nej, jeg skal snakke med fucking Speedy. Ja, men han er med en bagefter. Hej, Fyster. Hvad så? Nu kan du næsten gætte, hvem det er. Hvad var det, du sagde, han hed? Omar Halli. Så det var det, hvem der? A.K.A. Nej. Jeg ved ikke, hvem det er. Jeg ved ikke. Nej, selvfølgelig gør du ikke det, der også det. Bare sig til, når du er klar. 28 ind, mand. Jamen, jeg har skrevet til ham der tre gange nu, han... Fucking bums. Bare, I er tæt på bilforhandleren. Åh, Kusti og Chris Holm. Vi er stadigvæk ved... Vi er mod hotellet. Så vi er rimelig tæt på. Hvad fanden er det, der sidder over i Andys bil? Det er Mohammed. Nå, for helvede. Han vil gerne have hævn på Mikkel Gregersen. Nå, jamen hvis du gerne vil have hævn på ham, så er det jo næsten ham, der skal have lov til at trykke på aftageren. Ja. Nej, han får lov til at stikke ham ned i stedet for. Min Nutella-kniv. Det lyder så spændende. Steffen, du er optager, ikke? Jo. Vi kan vel, ellers så skal vi lige, hvis han svarer op på spørgsmålene, så plejer jeg altså at sige, jamen, så tager vi en knæskal. Ja. Vi kan også på de der strips, vi har mulighed for at bruge. Hold jeres kæft engang, ikke off. Sagen, er det Martin, han hedder, eller hvad? Er det Speedy, Mikkel... vi skal have fat i? Ja, så er det fucking Kregersen. Martin Bauer. Nej, det er ej. Jo, det er, han står og siger det til mig ansigt selv. Det er Mikkel. Det er Mikkel Gregersen. Ja, men Mikkel, han hedder Martin. Indgame. Martin Gregersen. Nej, han hed sgu da Mikkel indgame. Nej, han har ændret det til Martin. Nå, okay. Martin Gregersen. Tag ned til bilfølgeren, der er han dem sikkert. Han er den eneste bilfølger online. Jamen, han er... Okay, det var det mute mig i to sekunder. Til tilfældigt, at jeg lige kommer kønne for bi her, så ser jeg sådan... Tre stykker, sådan to... Altså, er det Speedy, vi skal have fat i? Ja. Han sviner mekanikerne til, plus hvad hedder det nu, Mohammed. Og jamen, jeg er da glad med, om han har svindet mekanikerne til. Han har også gjort, at jeg skal betale 100.000 for at være inde på dragbanen. Og så var MS-13 rundt om. Ja, men man kan ikke sige en skid til dem, fordi MS-13, de står bare i en cirkel omkring ham. Det var i hvert fald det, jeg gjorde. De gjorde det, dengang jeg kom over til ham. Jamen, nej, de har altid haft et lille samarbejde. Så har jeg egentlig på mig våben. Ikke en skid, okay. Jamen, jeg gør alt snakken. Vil du have en revolver? Jeg skyder ham. Skød du ham? Vi kunne godt høre i hvert fald. Jeg sagde til ham, han skal op ind i bilen hele tiden. Jeg sigtede pistol på ham, så sagde han. Hvorfor sagde du ikke, at vi skulle komme? Du fortæller alt muligt. Fordi jeg ikke ville have indblandet, hvis det var lige pludselig, at politiet lige pludselig kom. Men jeg sad og råbte til ham, og han sad bare crouched. Og så gad jeg, så skal vi ikke lige køre dig. Hvor var du hen? Ja, du skal ikke køre dig, så. Hvis du lige har ved at sige, at bløkke ham. Så skal vi bare holde os bare langt væk derfra. Han sagde, at han pludselig på. Ja, kom. Han kan alligevel ikke sige det til dem, at det er sket nu. Wow, jeg får meget serverlag lige nu. Ja, det gør jeg også. Der var tre, som der stod ved siden af. Nå, skal vi køre ned til Mafia-huset? Så kan du lige tage en snak med Omar. Han egentlig irriterer mig, det der. Virkelig. Mød os ved Mafia-huset. Han havde ingen 4 AP, ham der. Virkelig.
Ingen fjerdepiger. Åh, jeg havde lige set det egentlig, han lige havde banket op i røv og røven eller der. Lige ude fra politistationen. Det er sådan for at skal til nær dig vel, men du kan virkelig ikke finde ud af at gøre. Kan du ikke lige sætte waypoint? Det blev da meget sjovt ud i Fistad. Det blev meget sjovt, jeg blev den nye kørelærer. Hvordan fanden skal du blive være kørelærer, når din bil den altid ryger? Åh, join lige min radio, sak. Åh, siger han det. Åh, de kan komme af, de kan slikke mig. Jamen, vi har hvad ned... Hvad får altså, vi har gang... ned... Vi har jo nedlagt dem en gang før, jo. Jo, men hvis det... Altså, han skrev det der OOC, og han ved ikke, at jeg er med i noget af det. Jeg hedder Omar, en eller anden hoax. Så mig og Dusty, vi har drive-byet MS-13 to gange i dag. Jamen, han ved ikke, at Dusty er en del af mafian, ja. Så han kan jo ikke sige, det er mafian. Så vi var ikke i nærheden. Han jeg kører der. Og kører med af vej. Goddag. Var det dig? Ja. Ja. Jeg ved ikke, om sidder han har forladet en garage der. Nope. Nå. Det sagde han, er han... Hvad fanden lavede ham? Hvad fanden lavede han? Det ved jeg ikke. Hold da kæft, det lige. Sådan en spasmeanfald. Ja, det tror jeg da godt nok lige. Jeg prøvede fandme også, lige da jeg havde taget min Audi ud, men så kom jeg op fra Polito Bay. Så holder jeg på vej op til... til et lyskud, så kommer der bare sådan en ånd op. God kørelærer, hans bil ryger. Ja, det er det, jeg siger. Han bliver en grimme, glimrende kørelærer. Nu skal jeg se, hvordan man kører bil her. Ej, jeg havde godt kørt det der egentlig. Så var det en T-team parallellers. Der var en person, som I var lidt efter. Ja. Det koksiden, han vil ikke ind begynde at stå med pistol. Så han er død. Så du valgte at skyde ham, så kan man vel sige, så er han ude af verden. Der skal vi ikke tænke på ham. Jamen, hvad kan vi så gøre i til gengæld for dig? Det vil jeg ikke. Giv mig flere arbejde. Det kan vi nemt finde. Der er nogle personer rundt i byen her, vi godt kunne tænke os at få lidt mere fat i. Hvor skal du hen? Mig? Ja? Det er koldt herude, så jeg skal ind til ilden. Åh, okay. Bare det, jeg vil sige, så gik du bare. Så skal vi bare ud og fat i noget MS-13. Jeg tænker ikke, vi skal fat i bare drive-by. Det kan vi også. Det gør vi, jeg er med. Jeg er på. Jeg er også med. Alex. Kom, Steffen. Nå. Vi finder ud af, hvor Givescore den der det er, altså. De er nok over ved det event der. Er du med på det, Steffen? Ja. Jeg møder dig lige. Jeg tror, tiden er rimelig godt efter os lige nu. Eller i hvert fald efter mig. Er vi klar, min ven? Jeg er altid klar. Jeg er født klar. Jeg tror, der er mange politi på arbejde sådan aften som i aften. Jeg skal lige ind og lægge nogle stoffer, jeg har om i bilen. Ja. Det er fint. Kan du hjælpe mig med at løfte? Ja, selvfølgelig. Tak. Okay, det er posen. Nej, bare kom til mig. Jeg har den anden pose. Det er en pose med ingenting. Kom herover til mig. Vi skal have bære den ned i hjørnet til de kasser dernede. Klar. 3, 2, 1. Det er tunge stof. Lige det præcis. Og så tager jeg lige noget af det og putter ned i den her og putter loven på det. Men jeg må heller lade være med at blive stoppet af politiet. Ja, det er jo en god idé. Vi bliver nødt til at tage den her bil. Vi laver stoffer på dem. Jeg har ingen bil. Ja, vi skal jo gøre det sammen, tænker jeg. Det behøver vi da ikke. Vi kan jo sagtens gøre det. Jeg skal lige vaske den her, fordi den er fandme grim. Vi finder dem, så laver vi altså drive-by på dem. Det gør jeg bare. Hvad sker der med jer? Ja, Martin Gregersen vil snakke med Freestyle, så vi har placeret midt inde i det ødelagte motel, og så holder vi øje op ved de der... Spid kommer. Der kommer i hvert fald en betjent. Ja, bare gemme. Hvad laver du, Mohammed? Væk. Nej, du skal væk derfra. Nå. Der holder politibil. Ja, de er der. Der er gang i noget. Fanden i helvede. Der bliver skudt. Åh, nej. Der bliver skudt. Holy shit, man! Politi er død. Der er politimanden derovre. Hey. Hvor? Om er det bag os? I kan tage ham med, Mohammed. Hvis I tager ham med i Dossi og Steffen tager. Vi er blast. Urolig. Okay, er det dem, der holder der? Ja, dem, der holder der. Jeg kommer med Rachel. Følg over ind i den her bil. Hallo, nu er det løftet.
Så husk lige at tage alle former for kommunikation og alt sådan fra ham. Vi har taget alt fra dig. Yes, Bitty. Kommunikation. Bitty, du kommer med. Jeg binder dig lige foran, og binder din hænder. Åh, ja, ja. Ja, bare følg os af Dusty. Hvor kører vi hen, Steffen? Jeg ved det ikke. Vi kører bare efter ham. Du kører bare lige efter Dusty. Fuck, hvor er det sindssygt, det der. Den er ham der lille... Hvordan fik I det? Motorcykelbetjenten, ikke også? Han nåede bare lige frem. Hallo, Steffen, hvis du kigger på vores hoveder, så sidder vi bare nækker til musikken. Jeg synes, ham med motorcykelbetjenten, han nåede bare lige frem. Han nåede lige at kigge på mig, så plukker jeg ham bare lige instant lige præcis i fucking skallen. Og så kommer Kokos også, mand, og så bliver de også bare plukket efter. Hvordan fik I fat i dem? Og ham der løb væk fra jer, ham sprayede jeg også bare ned. Ja, det var Kokos. Det var så Kokos eller sådan noget. Han havde rifle og alt muligt. Jeg havde bare den der lille AP-pistol. Jeg kan godt lide, at jeg sådan lige tid slipper ham fri af håndjern. Han når lige at slippe dig fri af håndjern, så skyder jeg patienten, så taser han mig. Og så tager du bare lige pistol fra ham med sammen. Du står bare stille. Sved ikke også? Han kunne næsten ikke fange mig. Men han taser mig to gange, og så kommer du, Alex. Og så dengang han taser dig. Og han er bare presset der. Ja. Ja, fordi... Der kommer Andy også med pistol. Ja, men det er ikke noget, de var... I bagefter. Vi overrunnede dem fuldstændig. Jeg kom ud på den dag. Jamen, politiet skulle slet ikke have været i den der aktion der. Nej, det var hans chance. Nu stoler vi ikke på ham der, Martin. Ja, han sagde til mig, at han var kommet alene, men jeg sagde til ham, jamen, der er politiet der, så det tror jeg ikke rigtigt. Kom, min ven. Kom. Jamen, jeg hjælper dig lige. Du følger bare med her. Vi lader dig. Ja, du kommer. Jeg hjælper dig lige vildt. Du følger bare med ham i den røde. Du går bare med ham. Hallo? Ja, Rol. Jeg har ikke noget med betjenten at gøre. Jeg skulle snakke med en af lederen. Jo, betjent. Kom med mig i den røde. Du hopper ind bag i bilen. Du hopper ind bag i bilen. Jamen, det er lidt en røde situation, Okay, kan du lige binde hans hænder, Jack? Jeg tror, det er gjort. Du har barbaren bag i. Vi skal torturere ham, jeg har fået at vide. Du skal lide for din fejltagelse. Jeg er lige præcis. Nå, kører Steffen nu igen? Ja, vi kører det begge to. Nå, okay. Okay. Du kommer ud af bilen. Jeg tager lige af din hånd, Jan. Shing. Så du kan gå ud af bilen nu. Yes. Du følger med mig. Han kan ikke. Du bliver lige nødt til at tage ham i hårdt i armene. Vi snubber ham lige her. Stiller morgen mod væggen. Der over. Skal vi hælde brand på ham? Du sagde, du gerne ville knippe. Du må gerne knippe. Jeg trækker buksen ned på dig. Så tager den i munden. Bror, han kan lide det. Han kan lide det. Du har en kniv på dig, ikke? Jo, jeg har. Så ligger den. Lige præcis. Okay. Du lægger din arm på bordet nu. Nu. Du kan tage yderspidsen på hans pegefinger. Og vi tager lige tabet i munden, så du godt kan sige skrige. Hvorfor skal I gøre det her mod mig? Jeg har ikke gjort noget. Okay, skær hans fingre af, han snakker. Du klar, ja? Du klar? Jeg ved ikke. Du tog hele ansigtet på ham også. Jeg vil ønske, jeg kunne finde ud af der brand, men jeg kan ikke finde. Kan du finde ud af brand? Nej, jeg har ikke lejder. Jeg ryger ikke. Oh yeah. Vent 2 sekunder herinde. Der er ikke et godt hul på gastanken. Jeg har brug for noget benzin over. Jeg har ikke benzin. Ja, du er klar. Kom med mig. Få en bil. Ja. Jeg skynder mig. Du skyder gastank. Ja. Løb. Jeg har brug for bil. Vi tager den. Åh! Hvor pas på dig, vi er syge. Pas på, homie. Her. Godt arbejde, min ven. Det er lemmere. Jeg er helt sikker på, at vi bliver betalt gode. Jeg tror også. Det var det sygeste nogensinde, der vi voldtog ham. Ja. vi fik ham til at forstå lojalitet og respekt. Og så brændte vi ham bagefter. Jeg har ikke regnet med ham bare. Nej, vi trak hans lige over til et gastang, og så skød vi. Ja, jeg havde ikke regnet med, at jeg bare skulle røre ham med kniven, og så var han død. Nej. Ja, okay, Andy. Men vi smadrede ham i hvert fald og voldtog ham. Ja.
Ja, men det der, det der på politiet, der går, fuck, det var nice, at I kommer kørende lige præcis. I ja, det, at vi, at vi bare står og fejler det der politi der, kommer I bare lige kørende, og hører du bare altså, prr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 
Satan må godt nok høvle det der politi der. Ja, så er sved her, hvor satan presset. Ja, sved her, hvor edder han godt nok presset. Så der er en i håndjern, og så... Men også dræbt ham bagefter. Var det ikke, ja. Var det ikke et godt sted, jeg kørte hen? Jo, det var helt pisse godt. Det var pisse godt. Ja, sådan der endte op i toppen deroppe, så kunne han stå og holde halvøje. Men hvad havde en snak med Speedy? Ja, jeg skulle også lige så svare. Hvad sagde han? Om at han skulle have respekt for os. Nå, vidste han ikke, at det var... Hvorfor ville han overhovedet gerne snakke med egentlig først? Det var for at slutte fred. Men nå, men det der med, at jeg tror godt, han vidste, at du var en fra mafien. Steffen og Andy skal lige komme til bilbørnene. Vi er her. Tager han dem ud herom, eller hvad? Det tror jeg. Når han tager dem ud derom, så skal du løbe tilbage i hangaren. What? Nu skal jeg gå og sige til ham, det er lang tid siden, I har set dig, min ven. Nej, lad være. Okay, gør det. Dag, min ven. Så ses vi igen. Gør vi det? Jeg synes, tak for at sige. Jeg synes ikke, jeg har set dig før. Jeg kender heller ikke dig. Så skal jeg alle regningerne. Jeg har samlet. Sekunder. Jeg skal lige hurtigt regne sammen i alt, hvor det bliver. Er din bil, den står inde i hangaren derinde og venter på dig? Mange tak. Hvem var det udover ham, der skulle have sådan en fin bil? Så var det dig. Okay. Og hvem mere skulle have sådan en bil? Steffen, skal du ikke have en bil? Var det nogen af jer, der skulle have sådan biler? Skal jeg have en bil? Ja, du skal have en bil. Det er mafia-bil. Ja, det er mig. Andy, du skal også have en. Skal jeg også have en? Ja. Så ender vi lige på, at han har hentet sin bil ud derinde. Og din bil der. Der kan du gå ind og hente den. Tak for det. Ind i hangaren derinde. Du bestod ikke, hvad siger du til mig? er det indenfor, man skal hente den? Ja. Hvorfor skulle vi lige have en ny bil? Fordi det var den, der var oppe i garagen. Oppe ved huset. Nå. Vi ville bare hellere have den i vores garage. Jeg synes, den her, den er lige lidt federe end en Land Rover. Meget federe. Den er lidt federe, meget federe. Hvorfor skulle jeg have den i hvid? Fik du den i hvid? Ja. Lige du en dame. What? Nice. Åh, den er sgu da mega fed i hvid. Så ser den der bumser på den der scooter der. Fucking bums, mand. Ja, jeg ser. Du begynder meget at tale meget grimt, fyrstegn. Han er sgu da en buks, mand. Så ligger han og kører det der pizzaskæld ned, mand. Skal du gå over og tæve ham det også til? Kig lige til venstre for dig, ikke smuk. Der holder en politibil. Det var jo sjovt. Fuck, den er flot i hvid, mand. Hvad fanden sker der? Jeg har den ikke hvid. Men det er heller ikke. Jeg har den sort. Jeg har den sort? Du brokker den, mand. Jamen, er den ikke grå, den her, eller hvad? Hvad fanden laver han nu, mand? Nu står han og tæver på hans scooter. Bare køre ned på den tunebass, mand. Jeg har ikke penge. Jamen, så må du vente. Jeg har kun 1,1, mand. Jamen, det er ærgerligt for dig. Jeg skal i hvert fald lige have den mat gul. Så bare gå politiet lige ind foran mig. Great. Den lyder altså godt ellers. Den lyder mega godt. Den lyder aggressiv. Du glemte blinklys, og du glemte at holde dig på fuldt op. Ved du, jeg kan stikke en finger i numsen på dig, så kan vi kalde det for fuld stop. Nej. Kører pænt begge to. Du har alligevel ikke fartmåling på. Men hurtigt, det kørte I hvert fald. Så det skal ikke ske igen. Men jeg ved ikke, hvor hurtigt I kommer kørende herovre fra. Men der kom i hvert fald en bil kører rigtig hurtigt herhen. Jeg ved ikke, om han har fortsat videre, men det var i hvert fald en blå bil. Så utrolig, ja, han ikke føler sig utryg. Ja, det gør også. Vi står 5 personer rundt om ham. Der er 5 personer, der bare står rundt om ham. Ja, lige måde. Vi skal lige ind og teste, hvor den kan køre på dragvane, den her. Så går det også tilbage efter den. Åh, ja. Ja. Hush. Gik det ikke lige hurtigt nok? Kørte sgu da kun en... Altså, en kære støvler. Hvis han ikke har fartmåling på, så kan han lige vise det nu. Gør en skid. Det var en blå bil. Er du nu sikker på det? Hey. Spray jer fandme mudder op på mig, mand.